Vi vil nu vise, hvordan man beregner middeltallet for grupperede observationer. Vi ser for eksempel med vægte, der er grupperet intervaller fra 60 til 70, 70 til 10, 10 til 90 og 90 til 120. Så det er interval midtpunkterne, vi får i 101. Det første interval er 60 til 70 er midtpunktet 65. Hyppighederne står i kolonne B, og frekvenserne har beregnet i kolonne C. Lægger man hyppighederne sammen, så vil man få 35 observationer i alt. Det kan vi beregne med en kommando. En måde at beregne en middeltal på, det er at tage vægten gange hyppigheden for hver interval. Og nu klikker jeg bare på cellerne, fordi så kan jeg lave en formel ud af det, som jeg så kan kopiere og beregne på de andre intervaller. Så beregner man middeltallet ved at lægge fire tal sammen og dividere med det samlede antal. Så jeg lægger dem sammen, og så skal jeg dividere med 35, selvom jeg hernede. Og jeg slår lige punktum efter for at få svaret som kommatal. Så middeltallet er 76 kilo. Bare den gennemsnitlige vægt er 76 kilo. Og den er lidt hurtigere måde, og det er at gange vægten med frekvenserne i stedet for. Så det gør jeg lige. Vægt gange frekvens. Og så her er formlen. Og så kan jeg simpelthen beregne middeltallet som summen af de tal her. Grunden til, at det tilfælde, det kan man se på følgende måde. Vi skal altså tage tallene fra kolonne 1, og det var altså vægt gange hyppighed, og det skal vi dividere med samme antal. Vægt gange hyppighed. Tager vi hyppigheden og dividerer med det samme antal, så får vi jo frekvensen. Så i stedet for gange med hyppigheden og dividerer med det samme antal, så kan man nøjes med at gange med det er lige præcis det, der sker i denne kolonne. Så det var to måder at beregne middeltallet på for grupperede observationer.